Vi skal til at lave en trappeøvelse, hvor du hopper med samlet ben sidelæns op ad trappen. Det træner noget styrke og noget koordination, og du får selvfølgelig også pulsen op. Det er vigtigt at prøve at holde sådan en kort kontakttid og prøve at holde et flow opad. Du hopper bare med samlet ben sidelæns op. Husk at få gjort det med begge sider forrest op, og så lunder man bare ned igen.